Besøg vores online matematikbog matlet.dk. Her har vi blandt andet samlet hundredvis af de bedste matematikvideoer, lavet udelukkende af erfarne gymnasielærere. Det er helt gratis og kræver heller ingen registrering. Vi skal se her, hvorledes man ganger en brøk med et tal. Man ganger et tal med en brøk ved at gange tallet i tælleren og beholde nævneren uændret. Benytter vi bogstavregning, betyder det altså, at a gange en brøk, b over c, er det samme som a gange b over nævneren c. Lad os kigge på et taleksempel. Vi ganger her 2 med brøken 3 over 4. Ifølge vores regel skal vi altså gange tallet 2 med tælleren. Gør vi det, får vi altså 2 gange 3 over nævneren 4. 2 gange 3, det er naturligvis 6. Derfor får vi 6 over 4, så vi kan forkorte til 1,5.